Halløjsa, goddag og goddag, og velkommen til vel en lille Fallout-video. Som I nok også kan se, så er mit webkamera også lidt anderledes. Jeg bruger nemlig et nyt optagelsesprogram, og så er det her vel en måde at ligesom teste af på. Jeg rammer mikrofonen hele tiden, jeg skal lige flytte den lidt væk. Sådan der, tror jeg. Så nu håber jeg ikke, at min mikrofon den er helt op i det lille webcams billede. Men helt taget så handler den her video om, at jeg gerne gider teste den her nye optag enhed, jeg har købt, som er en optag enhed ved navn Action. Jeg popper den ikke ned i beskrivelsen, men hvis nogen gider tjekke den ud. Helt taget så ser det ud til at være fint indtil videre. Jeg har 61 billeder i sekundet, så igen, vi er ikke rigtig begyndt på noget. Jeg hopper bare ind i en save-fil, jeg har lavet for noget stykke tid siden. Jeg spiller på det hårdeste niveau, hvor man, jeg tror det kalder det realistisk niveau, jeg ved det ikke. Jeg er ikke helt sikker på, hvad navnet var for det, men helt taget så handler det hele taget om, at hvis du dør, så er du død, så er det ikke så fedt. Så bliver man loaded. Ja, det er helt taget at lade være med at dø, rettere sagt. Det er meget svært, og jeg ved, man skal passe på sult, søvn, blablabla. Jeg tænkte bare, at vi prøver det af og ser, hvordan det her det går, og forhåbentlig så kommer det til at gå godt. Forhåbentlig så kommer vi til at få nogle sjove minder, men jeg har ingen forhåbninger, for at sige det. Det fede ved den her optager, indtaget mens jeg lige kigger over den lige nu, det er helt taget, at der er en timer på, hvor lang tid du er optaget. Det er et problem, jeg altid har haft, fordi jeg vidste aldrig rigtig, hvor lang tid jeg optog, eller jeg har optaget, og indtil videre så er optaget omkring 2 minutter, cirka. Det har jeg faktisk nu. Jeg synes, det er fedt, fordi det gør sådan, at jeg kan holde mig inden for min tidsramme på 20 minutter, som en max episode. Det er meget nyt save. Og jeg har fået søvn, tror jeg, hvis den der lille indikator nede i bunden, det betyder. Det er sådan en lille seng. Så det skal nok blive interessant. Og jeg kan kun gemme, når jeg sover, så det er ligesom et problem. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad fanden man styrer med her. Okay, automatisk. Go knap. Der var den. Lad os bare tage det stille og roligt. Der har jeg i hvert fald lige her. Har du et eller andet på dig, kammerat? En kniv? Nej. Så modig er jeg sgu ikke lige nu. Jeg gider sgu ikke komme for tæt på. Satan, satan, satan. Perfekt. Godt. Har du et eller andet? Der er ikke noget, jeg vil have der. Se om vi kan komme lidt tættere på uden at dø. Shit, jeg bliver skudt på. Hvor er han henne? Han er der. Nu gør jeg bare virkelig noget dumt noget lige nu. for fanden, Kevin. Du. Uha. Det var dumt. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg tænkte på. Jeg tænkte, at det her det var ikke på det hårdeste niveau, som jeg sagde før, som jeg brugte rigtig lang tid på at forklare. Det var... Hold kæft, Kevin, du er en idiot der. Ja, ja. What can you do? Udover faktisk være god. Det plejer at hjælpe meget, tror jeg. Jeg har ingen undskyldning. Det var virkelig bare dumt, det der. Det var, jeg har lige snakket om det hele, og sådan rigtig blæret mig over, at det var det sværeste niveau, og så løber jeg ud ligesom en anden Rainbow-type, og dør rimelig kort efter. I ved, det er et smarte valg, ikke? Jeg tror, vi prøver at gå lidt rundt om her. Det kan være, at vi kan komme lidt tættere på, uden at blive spottet. Jeg tænker, det er lidt mere ideelt. Hvad er det for et eller andet våben, der hjælper lidt mere? Okay, lyden den faldt lige ud der, lige et øjeblik. Okay, så tror jeg, der er 4 mere, hvis du skal rigtigt. Der er en der. Godt. Er der 2 mere? Nej, okay, der var 4 i alt. Okay, fair nok. Så tager vi lige, hvad... Eller sko ting, de har på sig. Vi har i hvert fald en pistol her, det tror jeg tager. Har vi, hvad har vi herinde?
Også bare en pistol. Du er virkelig bare i vejen, mit dog. Eller hvad fint du nåede igen. Nej, der var en mere. Okay, tak, tror jeg. Okay. Så hjælper vi da. Jeg tror, vi låner ham her til støj. Don't ask questions. Just do it. Så lad mig se. Prøv lige på den der. Tøj. Faktisk tror jeg, vi tager den der. Og så lige sådan hat der. Og så. Ej, vi er seje nu. Åh, mander. Hvor kæft, vi ser dum ud. ja. Og bare lige for at sige, hvis vi er død herinde, så skal vi helt forfra igen. Eller rettere sagt, jeg skal helt forfra igen. Ja. Hvis nogen også gider prøve det her niveau, så skal man vist downloade betaen af Fallout 4. Det kan man gøre igennem Steam. Jeg ved ikke lige, hvorfor lyden falder ud nogle gange. Ja, om det er bare mig, det kan være. Det håber jeg mere, at det kun er mig lige nu. Okay. Så har vi en, der kommer igennem døren derhen. Hvis du husker rigtigt. Okay. Så langt så godt. Og han har en shotgun og det hele. Er der nogen? Der er ikke nogen. Perfekt. Okay, løb. Hvad har vi her? Ja, vi tager bare det hele. Så sgu hele møg, mand. Yes, vi skal op. Der er du ret i mit dog. Eller bare dog. Dog. Jeg tror, jeg kalder ham Benny. Jeg synes, Benny det er et godt navn til en hund. Lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg kalder alt Ben eller Benny eller et eller andet den stil. Jeg ved ikke, hvorfor. Satans. Åh, oh, gud. Gå væk. Nej. Okay. Det kunne jeg ikke lige, han stormede lidt imod mig. Det var, det var ikke lige den handling, jeg havde håbet på, han gider gøre. Så langt, så godt. Okay, vi er ved at løbe tør for vand. Vi skal snart have noget at drikke. Har vi noget her? Sådan tager vi. Okay! Der er en der. Hun fik mig. Satan. Shit, gå væk, mand! hvad er quick-knappen for lægemiddel? Okay, det er 0. Godt, vi har fået lidt liv, og det tager lang tid om at oplade, mand. Jeg kan ikke huske om rigtigt, der er flere. Jeg mener, der er en mere et sted. Han er plejer, hvis du er derhenne. Jeg er ikke sikker. Nej, okay. Ja, vi har dræbt alle. Perfekt. What up? Man, I don't know who you are, but your time is impeccable. Tak. Den tager jeg. Vi snakker sammen. Glad for at hjælpe. Well, if that's true, we could use some more goodwill. Okay. You can see we're in a bit of a mess here. Ja. Nope. Please, go on. A month ago, there were 20 of us. Yesterday, there were 8. Now we're 5. First, it was the ghouls in Lexington, and now this mess. Sorry. Sounds rough. Thanks. It's good to meet someone who really cares. Har vi virkelig tid til det her? Anyway, okay. We figured Concord would be a safe place to settle. Those raiders proved us wrong. But, well, we do have one idea. One good idea can make all the difference. Sturgis. So, here's a crash. Bla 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 bla. Vi skal have rustning op på taget. Først skal vi have en batteri ned i kælderen, og så skal vi jo op på taget, have en rustning, dræbe alle tingene, så kommer en Deathclaw, som vi også skal dræbe, som er skidesvær på det her niveau. Og så skal vi bare væk. Meget nemt. Get the suit. It's a suicide mission. Look, new guy. Bla bla bla. Oh. Look. Kom nu, bla bla. Can't be too hard. Kom nu.
Godt. Nu skal vi bare herhen. Boing. Og sådan der. Og det her, det plejer altid at gå galt for mig, sådan cirka 100 gange, så vend jer til at sidde her en halv time med mig. Op. Den der var det ikke. Den der var det ikke. Okay, så efter hvad jeg kan se, så er der... Jeg har ingen anelse, hvad fanden jeg laver alligevel. Psst, psst. Nope, der var heller ikke den der. Nej. Okay. Så skal vi faktisk bare vente. Det er godt at vide. Åh, man. Jeg hader de der hacking-sekvenser der. Det er fordi, det tager en evighed nogle gange. Igen, jeg er ikke god til det. Jeg ved godt, man skal kigge efter. Ah, okay, der er tre af de bogstaver, som passer ind. Så find noget, der ligner lidt. For eksempel den der. Ah, okay, så ved vi, at A kan ikke være det, og R kan heller ikke være det. Så er det STK, vi skal kigge efter. Okay, måske... Ja, ja, ingen anelse. Okay. Havde det stykke der. Det får mig altid til at sidde fast. I bliver nødt til at vende jer til det her med mig lige nu. Kom nu! Var det den der? Nej, det var det heller ikke. Var det den der? Nope. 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 Man. Prøver vi igen. Er den der? Nej. Er den der? Nej. Er det den der? Nej. Så ingen overraskelse. Det var ikke nogen af dem. Yep. Så har I en god dag? Jeg håber, I har en god dag. Det her trækker lidt tænder ud, vil jeg sige. Ikke fordi det er svært igen, men fordi jeg er virkelig dårlig til det. Og jeg ved godt, at alle skriger af skærmen lige nu og siger, fanden Kevin. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Normalt vil jeg gemt lige efter det her, men I ved, det kan vi ikke. Ej, kæft, man. Kom nu! Come on! Nej, nej. Den der, nej det er ej. For helvede. Hvorfor kan man ikke bobby pins. Nej, vi skal på computeren. Kan jeg vide, hvis jeg bare trykker tab, om jeg bare hurtigt kan komme ind og ud? Hvis jeg prøver 3, og så ikke kan finde det, så prøver jeg lige at hoppe ind og ud. Jeg prøver det næste gang. Yes. Got it. Eller vi får den rigtige. Det er også nemt nok. Så den der. Og så skal vi bare på date og sådan lige låne den lille power arm og så bare lige finde hele spillet. Jeg dør. Jeg er rimelig sikker på, at jeg kommer til at dø lige om lidt i er den der Deathclaw, der kommer lige pludselig efter en. Fordi jeg er virkelig dårlig med den. Yep.
Det er de glade øjeblikke, man skal nyde, ikke? Ha, ha, ha. Hmm. Du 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 ba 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 ba. Whoop. Okay. I med den der. Bum. Okay. Så langt så godt. Uh-huh. Så tager vi den der. Up here. Boss, we got somebody up here. Hej. For hel. Bombe! Oh yeah! Do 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 do. Holy shit, de er sgu godt nok mange skud. Nej, okay, der er flere. Åh, nu kommer Deathclawen. Deathclaw. Det giver den 2 sekunder mere. Eller 2 lige mere. Kan så. Jeg synes, det er virkelig awesome. Nu kommer den. Bare havle alle de skud ind som muligt. Kom nu ned med dig. Åh, den døde. Åh, mander. Og jeg har ikke engang flere skud, mand. Nice. Ah, nu skal vi lige lade den her. Time out, vent på det. Okay. Jeg synes, det går godt nu. Er flere overhovedet nu? Nej. Perfekt, mand. Vi har overlevet fandme det her lort. Whoop, whoop. Sådan, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har regnet ikke med, at vi vil overleve. Så vidste jeg faktisk godt, hvad jeg skulle sige. Så, ja. Det vi klarede det godt. Excuse me. That was a pretty amazing display. Jeg vil have sagt awesome, men okay. Feelings mutual, Preston. You can never have too many friends, not in the Commonwealth. Listen. When we first met, you said you were glad to help. Well, you did. And we owe you our lives. So here, it ain't much, but it's the best way I can say thank you. Huh. You're welcome. Anytime. Well, since you say that, maybe you'll come to the sanctuary with us. We could use your help getting settled there. All right, Garvey. I'm in. Oh, that's wonderful. But there's more to your destiny. Isn't there? I've seen it. And I know your pain. Okay. Okay. I'm listening. You're a man out of time. Out of hope. But all's not lost. I can feel your son's energy. He's alive.
clearly, but I feel his life force. Oh my. And even I don't need the sight to tell you where you should start looking. The great green jewel of the Commonwealth, Diamond City, the biggest settlement around. That's vague. Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later. The site will paint a clearer picture. Nå, men jeg tror også, at vi afslutter for den her gang, så jeg håber, I fandt videoen underholdende alle sammen, og ja, kage!